Jeg har lavet 8 build hacks, du umuligt kan lave på 24 timer. Så se videoen helt til slut. Du vil virkelig ikke gå glip af det. Hvis du er over 80% ikke har trykket subscribe, gå ned og tryk subscribe i dag, så du ikke misser endnu en video. Hvad mon der gemmer sig bag den aller første? Hvad? Okay. Det her, det er simpelthen første rum, og porten er åbnet. Hvor er vi? Jeg tror, jeg har fundet ud af, hvad det første er. Det er selvfølgelig en snemand. Prøv lige at se, en realistisk snemand, som faktisk er lavet rent og skær. Ud af armorstagen, må det simpelthen være. Prøv lige at se, det her, det er simpelthen for cool. Men det er bare den første, og nok den mest stille og rolige. Jeg har altså også lavet nogle andre sindssyge nogen. Måske har jeg stjålet Shadys hoved. Men I skal nok se rimelig langt ind i videoen for det. Men det er simpelthen den første. Det er simpelthen en sjov lille snemand her. Men vi skal altså videre. Så server, lad os få åbnet næste port. Boom! Okay, hvad er det her? Okay, vi er simpelthen inde i et lidt dystert område. Hvorfor går vi fra snelandskab over til det her? Okay, spændende nok. Vi har det her. Vi har potions og så har vi simpelthen en witch hat. Ej, okay, hvordan er det her lavet? Okay, vi har simpelthen en heks under her. Det kan man altså også bruge til at dekorere sin base med. Eventuelt lave et lille heksested. Man kan faktisk få den her hat til at sidde op på et bord og alt muligt andet cool. Men vi skal i hvert fald videre til næste. Så lad os se, hvad der gemmer sig bag den her port. Okay, hvad er det her? Et meget mystisk rum. Et lille rum. Er der noget? Der er en command block. Fordi mange af de her, de er simpelthen lavet med command block. Men den her, den skal vi simpelthen selv aktivere. Okay, så vi siger 3, vi siger 2, vi siger 1, og min chat bliver totalt spammet med partikler. What? Okay, man kan altså lave noget mega sejt med det her. Man kan altså få partikler i sådan en her cauldron. What? Okay, det er fedt. Og kan vi så så kan vi slå det fra til, men min chat bliver totalt spammet der. Okay, det er virkelig, virkelig cool. Men, den er overhovedet ikke sej nok. Vi skal videre til nogle af de aller bedste, og de ligger altså længere inde bag nogle af de her vægge. Så, vi skal simpelthen have åbnet den næste. Boom! Okay, vi har et bord her. Vi har nogle lidt normale ting, der er ikke super meget. Der er noget lys. Vi har Shadys hoved. Vi har simpelthen, eller jeg har simpelthen stjålet Shadys hoved, men så jeg ved ikke lige, han får lidt et problem. Men i hvert fald, vi har simpelthen fået Shadys hoved ind i sådan en lille glaskugle her. Det ser virkelig, virkelig cool ud. Er det ikke ret cool? Så man kan altså simpelthen dekorere med items, med hits, og jeg har altså kun gjort det her via command blocks. Og det er jo vanvittigt. Det er jo sindssygt. Så jeg tænker lidt, at vi kommer til at linke nogle. Jeg linker alle dem her nede i beskrivelsen. Alle dem her, jeg har fået lavet. Det er sindssygt. Så i hvert fald, dem kan I virkelig tjekke ud. Men vi har simpelthen fanget Shady inde i den her lille glaskugle. Det bliver noget problem for ham at få det her hoved ud. Men vi skal videre til næste. Så server, åben næste port. Boom! Okay, hvor er vi? Der er en masse kage, men det her, det er ikke en helt normal kage. Vi har Okay, det er bare et hoved. Det er altså bare et playerhead. Så den er altså overhovedet ikke sej. Men den her, prøv lige at se. Det er en trælags kage med en lille lys her på toppen. Og det er altså også lavet med armor stands. Det her, det ser vanvittigt ud. Hvorfor har jeg ikke vidst det her før? Det her, det er virkelig, virkelig cool. Og det er altså bare rent og skær command blocks. Der er ingen mods eller noget som helst. Det her, det er vanvittigt. Den er jo mega fed. Hvorfor har jeg ikke vidst det? Okay, det skal jeg huske. I hvert fald, vi skal videre. Vi skal videre 100%. Så, hvad må der venter bag den her port? Vi kommer videre ind. Jeg kan ikke huske, hvad for en farve den næste er, men jeg kan høre noget. Er der monster? Server, åben porten. Hvad? Okay, det her, det er fedt. Vent, et flag? Det er ikke Danmarks flag. Okay, men det er virkelig, virkelig cool. What? Hvad kan man lave med det her? Det her, det er genialt. Hvorfor ikke? Hvordan? Det er simpelthen et banner. Det er et banner, der ligesom sidder på siden her. Det er virkelig, virkelig cool. Og det er altså rent og skær lavet med armor stands, det her. Og prøv lige at se den her top. Altså, det er jo et hoved. Og måden, at det her hoved er blevet så lille på, det er på et item frame. Men item framet er simpelthen usynligt. Yep. Det er sindssygt cool. Okay, hvor mange har vi været igennem nu? Vi har rød,
blå, lilla, gul og brun og orange. Vi er 6 ud af 8. Okay, vi er lynhurtige, men vi er nødt til at se, hvad der gemmer sig bag den her orange port. Så, server, åbn porten. Hvad? Okay, hvad er det her? Bookshelves og hvad er det her? Det er de her bikuber noget. Okay, det er altså cool dekoration, men umuligt det er alt. Okay, kan vi noget med dem her? Oh yes, vi kan bruge de her bookshelves som hemmelig storage. Ja, jeg har gjort, så de her bookshelves reelt faktisk er en barrel. Men vi kan altså åbne dem her og opbevare alting, alt muligt i dem her. Og prøv lige at se, vi har bøger, vi kan have diamanter, vi kan have bookshelves, masser af bookshelves og en hemmelig bog. Ja, der er ingen, der vil vide, hvad der stod i den her bog. Eller, det vil I lige om lidt. Okay, skal vi lige se, hvad der står i bogen. Der står nemlig, tryk subscribe, det er helt gratis og hjælper en del. Yep, skynd jer ned og tryk subscribe. Der er altså over 80%, som ikke har trykket subscribe. Og hvis I vil se flere af sådan nogle her vilde build hacks, så skynd jer ned og tryk subscribe. Det kunne være super cool. Og nu kommer vi altså til den aller sidste, som er bedrocken. Og hvad må der gemme sig ind i bedrocken? Det skal vi simpelthen finde ud af nu. Og jeg glæder mig sindssygt meget. Det her, det er simpelthen den 8. og den aller sidste. Er vi klar? Er vi klar til, hvad der venter herinde? Så vi siger, server, åben porten. Hvad er det her? Okay, vi er inde i bedrock. Okay, der er det her blå træ, altså nether træet. Og hvad er det her? Advarsel. Ikke tryk på denne knap. Hvad er det her? Er det seriøst en knap i Minecraft? Hvordan kan man lave det? Okay, det er fuldstændig vanvittigt. Det her, det er simpelthen en knap. Altså, vi må ikke trykke på den. Vi må simpelthen ikke trykke på den her knap. Jamen, det er jo... Hvad hvis? Jeg har jo mega meget lyst til at trykke på den. Hvis man skriver sådan noget der, så beder man om at blive trykket på. Okay, tør vi? Okay, vi gør det. Vi er simpelthen nødt til at gøre det. Okay. Der kan ske alt muligt. Det kan være jordens undergang, hvis jeg trykker på den her. En rød knap er aldrig et godt tegn, men jeg kan simpelthen ikke vente mere. Vi er nødt til at trykke på den her knap. Altså, advarsel, det... ved du hvad? Der står, tryk på denne knap. Ja, det er det, der står. Okay, lad os prøve at se her. Hvis vi giver det her et tryk... Altså, det er jo en rød knap. Vi stoler på det. Okay, så hvis vi siger... Vi tæller ned. Vi siger 3, 2... En og nu! Åh, nej, der er lava! Nej!